lige har med landet lukker ned et ekstra, jeg tror det var 3 uger, jeg tænker, jeg hopper med på den her, her hvor du kan træne i hjemmet videobølge, vi ser på nettet. Først så vil jeg gerne give noget ros til nogle af mine kollegaer. Der er rigtig mange af mine kollegaer, især dem, der arbejder primært med træning, jeg laver meget kost, især dem, der kun har personlig træning, de har været kampstresset på det sidste, fordi jeg skulle lave individuelle hjemmetræningsprogrammer til alle deres klienter. Det synes jeg er skide sejt, det skal de altså have thumbs up for. Smid et like, hvis I også synes, det er fedt, fordi det viser virkelig, at man tager sig af sine klienter, og sine klienter ikke bare en pengemaskine, men rent faktisk gerne vil have, at de får nogle gode resultater. Det synes jeg er skide fedt. Hvad jeg også synes er skide fedt, det er lige her hjemmetræningsvideoer. Når det så er sagt, så de her hjemmetræningsvideoer, det er jo nok lidt mere alternativ cardio for pulsen op træning, end det rent faktisk er muskelstimulerende træning. Og det vil jeg gerne forsøge at lave lidt om på i dag. Så i dag er det træning. Først vil jeg lige fortælle lidt om 4 generelle principper, du bør basere din træning på. Og så ser vi på en upper body træning. Jeg viser dig 2 forskellige varianter af øvelserne. Jeg viser øvelser, alle kan lave derhjemme, hvor du måske bare skal bruge lidt udstyr, du alle kan finde hjemme, en pose ris eller et eller andet. Og så viser du nogle øvelser, der kræver lidt mere udstyr, f.eks. en elastik. Det bliver skide godt det her. Jeg glæder mig virkelig til at vise de her øvelser. Lad os først se på 4 generelle træningsprincipper. Det første er, forsøg så vidt muligt at emulere dit træningsprogram. Altså find øvelser, der matcher det, du træner normalt. Find øvelser, der matcher muskelgrupperne og som matcher de her bevægemønstre. Starter du altid ud med cardio normalt, jamen så gå en tur, eller løb en tur, eller lav nogle burpees. Eller løb op og ned ad trapperne. Find på et eller andet. Det andet princip er, øg din træningsfrekvens. Din træningsfrekvens er, hvor ofte du træner en muskel, altså hvor ofte du stimulerer en muskel. Argumentet for det er, at i og med den muskelstimulerende effekt, du opnår ved hjemmetræning, er betydeligt mindre end det, du kan opnå ved at smække masser af kilo på ryggen, så kan du med fordel stimulere musklerne oftere. Måden jeg har gjort det på, er, at jeg har kombineret min ryg og min skulder-bryst-træning, og så har jeg kombineret min ben med min core-træning. Så mit program lige nu, det er dag 1, der træner jeg upper body, dag 2, lower body, dag 3, upper body, dag 4, lower body, dag 5, pause, så starter jeg forfra. Det er mit program PT. Tredje princip, hvor mange sæt bør du tage? Jeg anbefaler 3-4 sæt. Det sidste og vigtigste princip, intensitet. Husk at træne hårdt. Rigtig mange, inklusive mig selv, vi bruger sådan nogle forskellige træningsmetoder til at undgå at træne til failure, når vi laver styrketræning. Failure, det er muskeludmattelse til, så du bare ikke kan flytte stangen mere. Det skal du ikke undgå nu. Nu skal du fandme træne hårdt. Problemet med mange af de her hjemmetræningsprogrammer, vi ser, det er, at de anbefaler, lad os sige, 4 sæt af 20 gentagelser. Okay, hvad så hvis du har taget 20 gentagelser, og musklerne er overhovedet ikke udmattet? Skal du så bare stoppe? Altså 20 gentagelser i push-up for mange mænd er jo ikke det helt vilde, eller 20 squats er der så mange mennesker, der kan, uden at få en muskeludmattelse. Men selvfølgelig ikke bare stoppe. Det princip, du skal træne efter, det du skal træne tæt til failure, tæt til muskeludmattelse. I og med, stimuleringen er så lav sammenlignet med det, du får i fitness, så skal du stimulere den meget mere. Den skal have mange flere gentagelser, den skal bare trækkes helt ud. Helt lavpraktisk, så kan du med fordel i de første par sæt måske stoppe en gentagelse før failure, og i sidste sæt skal den bare fuld gas. All in! Og det positive er, forskning viser generelt muskelvækst ved helt op til 30 gentagelser, 30 plus gentagelser, så længe man træner til musklerne ikke kan mere. Der er forskellige måder, du ligesom kan øge intensiteten. Du kan øge antal gentagelser. Du kan selvfølgelig øge, hvor tungt det er. Det kan godt være lidt svært nu her, hvor du ikke har nogle vægte. Men du kan simpelthen smide en masse konserver stå i en taske og bruge det, eller elastikker, hvis du har det, eller en tung pose ris, eller gastanken til din gasgrill, den bruger jeg. Den resulterede i nogle meget, meget beskidte bukser, men det fungede. Så kan du også en rigtig fordel sænke tempoet, så på vej nedad, det er også på vej nedad, at squat gør det så langsomt, du kører så eksplosivt op. Og det sidste, squeeze, spænd dine muskler. Virkelig spænd i toppen, meget mere end du gør normalt. Jeg synes, du skal smide et like, hvis du bare er max klar på det her hjemmetræning. Jeg synes, det er skide fedt. Ved du hvad, det er, som det er. Få det bedste ud af det. Inden du starter, så er det sgu vigtigt, at du varmer op. Lav nogle push-ups, svinge armene lidt rundt, ship, hop i kanen med konen, løb op og ned ad trapperne, hvad du nu har lyst til. Få noget blod i kroppen og få noget varme i kroppen. I forhold til øvelser, jeg skal indrømme i starten, da jeg indså, Kasper, du skulle nok nødt til at begynde at træne hjemme det næste stykke tid. Der var jeg sådan lidt, nah, hvad fanden gør man? Hvad gør man af øvelser? Men med inspiration fra andre og lidt fantasi, så har jeg indset, at det er altså ikke så stort et problem. Du kan sagtens lave en rigtig god hjemmetræning. Jeg har især fået inspiration fra det link, I kan se her, fra noget, der hedder Animal Pack. Det var helt fantastisk, nogle af de øvelser, han viste mig her. Generelt så er det jo nemt at finde øvelser til bryst og til skulder.
Det er lidt svært at finde øvelser til ryggen, og det sværeste er at finde øvelser til benene. Nå, lad os rykke videre over mit fine indendørs træningscenter herovre. Boom! Programmet i dag, det er upper body, altså det vil sige overkroppen. Jeg har tænkt mig at vise jer nogle forskellige øvelser. Jeg tænker mig at vise jer nogle simple øvelser, alle kan lave derhjemme. I hvert fald alle kan lave dem derhjemme i det perspektiv, at det ikke kræver noget udstyr. Og så viser jeg nogle øvelser, der er lidt mere komplicerede og som kræver, at du har noget udstyr hjemme. Næste video bliver præcis samme princip, men for lower body, altså for benene. Så hvordan er man ledes med at sammensætte dit træningsprogram? Der anbefaler jeg en ud af to ting. Du kan vælge at lave et upper lower split. Det er det, vi ser på i de her videoer. Det er, hvor du splitter kroppen op, så den ene dag træner upper body, altså overkroppen, og den anden dag træner lower body, altså benene. Her anbefaler jeg, at du tager 1-2 af de her øvelser, vi gennemgår. 2 øvelser kan du tage til de store muskelgrupper, og 1 øvelse til de små muskelgrupper. Til de muskelgrupper, du gerne vil fokusere dig ekstra på, hint hint, baller for kvinder måske, eller arme for mænd, der kan du også fint til 2 øvelser. Den anden mulighed er selvfølgelig et full body program. Det er lidt samme princip igen. Udvælg 1 eller 2 øvelser, sæt det sammen, og så træn hele kroppen hver gang. I forhold til sæt, der anbefaler jeg 3-4 sæt. Start med 3 sæt, mærk efter om det er godt nok, og så tag måske et 4. sæt. Pauser, der vil jeg anbefale 60 sekunders pause mellem hver din sæt. Og selvfølgelig, som vi også taler om, husk opvarmning. Få noget helkropsopvarmning, løb, hop på stedet, hvad du nu har lyst til. Men det er også vigtigt, at du varmer de lokale muskler op. Det er ikke nok bare at løbe, og så tror du varmt op i overkroppen. Så varm de lokale muskler op ved at starte med nogle lavere belastninger. Måske hygge dig lidt med nogle stikker, eller hvad du nu har i hjemmet. Yeah.